Tordenskjold. Viceadmiral. Kaptajn Bøger. Sidder du her og drikker brændevin midt på den blanke eftermiddag? Jeg troede, du bedrev kommers i Hamburg. Jeg bringer dig til København. Forretninger. Nu hvor krigen er forbi, så tænker folk ikke på andet end at spendere penge og forlyste sig. Sig mig, går det til helvede med dig? Vandet ligger helt fladt. Ikke en eneste krusning, der kan føre til søkrig. Fin hund. Kom til Hamburg. Mit hus er åben. Er der krig i Hamburg? Nej, det er der ikke. Men jeg har en søster, som måske vil interessere dig. Er hun sort? Nej. Men Hamburg har alt, hvad man kan fantasere om. Mænd med kvindebryster. Kortspil. Slanger med syv hoveder. Alt. Og selvfølgelig også sorte kvinder. Men uanset, hvad vi altid har dynekilde. Dig og mig. Rejs væk, Tordenskjold. Det vil gøre dig godt.